Hej, jeg hedder Bente. Jeg sidder i kørestol på 21 år efter trafikuheld. Jeg ligger på en seng. Min lille vippeseng kender jeg det. Jeg har fået den for 3 måneder siden, og jeg vil sige nu, mit liv er meget forandret. Jeg er faktisk udhvilet, da jeg vågner om morgenen nu. Jeg vil også kunne se, at sengen bevæger sig en lille bitte smule. En lille bitte smule, som er nok til mig. Den kan indstilles i forskellige positioner, men det lille vip her, det svarer til det, jeg selv lå i, da jeg kunne bevæge mig. Jeg ligger nu og sover faktisk næsten en hel nat. Før kunne jeg godt blive vendt en 5-7 gange. Jeg bliver aldrig vendt mere, fordi når de her små uld, de kommer, så får jeg den bevægelse, jeg har brug for at undgå rygsmerter og for at undgå siddesår. Og det, der så også er en stor gevinst for mig, det er, at jeg ikke længere får spasmer. Før kunne jeg godt spasme fuldstændig vildt med benene i sengen. Det gør jeg ikke mere. Så jeg ligger super godt. Jeg er jo en gammel kone, men mit liv er altså blevet ungt igen, fordi jeg netop er udhvilet og har det utrolig godt i min krop. Så derfor vil jeg gerne anbefale det her produkt til dem, der sidder i samme situation, som jeg gør.